I dag skal jeg simpelthen stemme til Guldtuben 2016. Som hvis nogen af jer ikke ved det, så er det sådan et kæmpe stort YouTube Award, hvor der er forskellige priser og sådan noget. Så lad os lige se den her gang. Så lidt op sådan der. Efter sidste års succes på Bremen Teater er det endelig tid. Denne gang på Det Kongelige Teater i København. Guldtuben 2016. Startskuddet er allerede gået, og du kan nominere dine favoritter i 11 kategorier. Gå ind på guldtuben.dk nu. Og det er det, jeg simpelthen har tænkt mig at gøre. Så står der her noget. Log ind via Instagram eller log ind via Facebook. Så har vi selvfølgelig Facebook. Så står der, nomineringen er optaget. Og det er tid til, at du skal stemme på dine favoritter, som vinder af Guldtuben. Nedenfor der finder du de nominerede. Vinderne bliver præsenteret til vores storslåede gala den 24. september. Årets collab. Hvad fanden laver den? Sådan der. Årets collab, det er Alexander Husum og Luleving blev den perfekte kæreste. Jeg synes virkelig, at hvorfor fanden kan jeg ikke finde sådan udtale ord muligt? Nå. Jeg synes virkelig, at Alexander Husum, han har vist et kæmpe stort potentiale. Men på den anden side, så synes jeg ikke, men jeg har ikke set videoen, så ja, den er bare ikke lige faldet mig ind. Louise Madsen og Emily Malou. On point sommer makeup look og dramatisk sommer makeup. Sådan noget ser jeg slet ikke. Armin og Rasmus Brohave. Get en YouTuber. Ja, okay. Karl Mikkelborg og Rasmus Brohave. Menstruation. Nej. Noblego og Adam Nora. Noblego og Adam Nora. Noblego for tæsk Adam Nora. Det er en sindssygt valg mellem Armin Rasmus Brohave, en YouTuber, og Noblego og Adam Nora. Men jeg tror simpelthen, jeg holder mig til Noblego og Adam Nora. Årets mest lovende, det er Emil Olsen, Signe Mølgaard, Max Marius, Logan og Futte. Jeg kender ikke til nogen af de her andet end Logan, så derfor har jeg også stemt på ham. Årets vlogger. Albers vlog. Kasper Harding, Christian Sloth, Julia Sofia og Simone Wolf. Simone kender jeg ikke, Julia hende ser jeg ikke, men jeg kender hende godt, altså ikke personligt vel. Men altså, jeg har set nogle af hendes videoer, men jeg ser hende ikke som... Jeg ser hende ikke som noget stort potentiale. Christian Sloth. Du kan altid svært det sådan noget. Christian Sloth. Okay, vi kan bare få Sloth. Hende, hun er også meget god. Nå, med de to, jeg simpelthen har en kæmpe dilemma mellem det Albers vlog. Han har sindssygt stort potentiale, og også medlem af Noblego. Og så er det Kasper Harding. Men jeg tænker på, at jeg faktisk tager Albers vlog. Altså, Kasper Harding har kæmpet så vej til, altså han er hver eneste dag i et halvt år, så vidt jeg ved, eller sådan mere, har han formået at lave en vlog hver evig eneste dag. Det er noget sindssygt. Men jeg holder mig altså til Albers vlog alligevel. Årets humor, det er Morten Mønster, Luleving,
Nej, Mønster, Alexander Husum og Noblego. Lilleving ser jeg ikke. Nej, Mønster, hun er kun blevet berømt på grund af sin storebror. Alexander Husum, ham ser jeg nogle gange. Og Noblego er Morten Mønster. Men jeg tænker på, at det bliver Morten Mønster alligevel. Så Morten Mønster. Årets gamer kan der komme Robin Samse, Lasse Vestergaard, Brian from Denmark, Gixby Gaming og Armin. Armin laver næsten ikke nogen videoer mere, synes jeg. Jeg synes virkelig, han er dykket. Og så er det videre, at han skulle have det 100 sub special. Sødven, du er sådan noget over 200 nu. Gixby Gaming ser jeg ikke. Brian from Denmark ser jeg heller ikke. Lasse Vestergaard, han er blevet fucking populær. Fucking hurtigt. Jeg tror for... Jeg vil lige gå ind og se, om han har fået 100k. Han er oppe på 99. Jeg håber godt, de abonnerer ham. Nå, det gør jeg senere. Jeg har i hvert fald abonneret ham på min Huawei-telefon, som jeg også filmer med lige nu. Han har simpelthen 99.827. Det er jo sindssygt tæt på de 100k. Så jeg har som bruger vi lige ind for. Nå, nu går vi bare tilbage til skulpturen. Jeg vender tilbage om lidt. For helvede. Og Robin Samse. I sekunder. Sådan der. Men Lasse Vestergaard, han er jo, altså, hvis jeg var inde og se hans Pokémon Go video, de er jo kvalitet. Så jeg tager ham. Årets sang, som jeg faktisk også glæder mig rigtig meget til at se, det er med Blaze Quad Gold med IQ. Udlejt model. City Boys, bedre end Rihanna. Benny1.com. Fiat Armin K. Morten Mønster, Mantwork, Fiat Hans Peter. Hvad? Så jeg lige der. Hans Peter. Jeg mener Hans Peter for penge. Men model, den er bare fed. Og jeg tænker ikke, årets sang skal være en fucking YouTuber. Det behøver det ikke at være. Så jeg tager guldsang model. Årets style har jeg ingen anelse om. Men jeg ser kun Christian Slot, derfor har jeg stemt på hende. Men ellers så er der også Julia Sofia, Emilie Malou, Louise Madsen og Astrid Olsen. Årets stjerneskud: Naja Mønster, Emilie Malou, Astrid Olsen, Signe Helena og Louise Madsen. Jeg tager Naja Mønster, fordi på blot et halvt år har hun fucking formået at få over 100k. Lasse Vestergaard, det har taget ham over 6 år. Det er noget vildt. Årets klip, der er det Julie Sofia og Simone Wulf. Fuck, jeg kan jo slet ikke se noget. Sådan der, undskyld. Undskyld en dårlig fredag, hold kæft. Nej. Ja. Jeg håber vi lige bøger med det. Og så hvis I synes at det er lidt nederen, at I står lige på skærmen, så skriv det til mig næste gang. Og skal jeg selvfølgelig nok lave det op. Men jeg kan jo ligesom ikke gøre noget, når I skriver noget til mig. Nå, videre. Julia Sofia og Simone Wulf. Pickle Challenge. Jeg mener bare ikke det der. Nej, Mønster, jeg har ikke spurgt Signe Helena, hvis I boede sammen. Nummer 1. Og bare det der. Det første er fedt, men alle de andre, de var en lort. Jeg spørger Kasper, Jarmin. Yep. Hvis han er Husum, bliver den perfekte kæreste. Bliv den perfekte kæreste. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan udtale ordene ordentligt første gang. Nå, spørg Kasper Jarmin, selvfølgelig får den i stemme. Og så ser jeg Signe Helena, hvis vi bor sammen.
Noblego på udebane. Brian from Denmark, bag trammer. Rasmus Brohave, hvad kan jeg blive? Og Astrid Olsen, Astrid Stejler. Noblego på udebane, for det har jeg fuldt hele tiden. Og den kommer også tæt ind på en anden plads med Rasmus Brohave, hvad kan jeg blive? Hvad kan jeg blive? Ikke blive? Og det er simpelthen the top of the top. We gone get it now. Det er nemlig årets YouTuber. Der er det Alexander Husum, Christian Slot, Julie Sofia, Rasmus Brohave og Luleving. Igen så tænker jeg, at det er lidt vildt, altså hvis man nu må tænke på Rasmus Brohave, hvad han blev sidste år, årets stjerneskud, ikke? Og så er han årets YouTuber, altså jeg er ret sikker på, at han bliver årets YouTuber. Det håber jeg også, han gør, for han nemlig får min stemme. Så jo. Men altså, jeg synes bare, han er fed, altså. Han har sindssygt stort potentiale med filmredigering, filmoptagelser og det så videre. Så er det. Og nummer 2 i årets YouTuber, der vil jeg sige Alexander Husum. Nummer 3, Christian Slot. Nummer 4, Luleving. Og nummer 5, Julia Sofia. Jeg aner ikke, hvad Julia laver derinde. Det ved jeg selvfølgelig. Det ved jeg seriøst ikke. Så skal vi lige være sikre på, at det er det her. Årets collab, Noblego og Adam Nora. Årets mest lovende, det er Logan. Årets vlogger, Alberts vlog. Årets humor, Morten Mønster. Årets gamer, Lasse Vestergaard. Årets sang, Gulddreng model. Årets style, Christian Slot. Årets charmskud, Nej Mønster. Årets klip, Spørg Kasper Jarmin. Årets serie, Noblego på udebane. Og det sidste, det er årets YouTuber, som går til Rasmus Brohave. Ramolade Brohave. Og så siger vi selv. Del på Facebook. Jeres tur. Så jo, det er simpelthen den her video. Håber I kunne lide den. Håber I vil like, subscribe, kommenter. I må også gerne dislikes. I må også gerne dislike. Hvis I synes det var noget værd lort. Så længe I bare skriver ned i kommentaren hvorfor. For jeg kan altid bruge konstruktiv kritik. Og så skriv lige ned i kommentaren, hvem der er I stand på. Det kunne nemlig være super fedt. Og så er der ikke så meget andet at sige end peace.